sammen, og velkommen til en lille short video. Okay, så den lille short video bliver sådan, tusind tak for 600 abonnenter. Her for 2 år siden ramte jeg 500, men i dag der er jeg lige ramt 600 abonnenter. Det er jeg meget taknemmelig for, og jeg kan se, at der er nogle billeder på den der. Jeg er mega glad, og sådan, jeg fik 600 abonnenter på sådan en video, jeg lagde op. Der kan jeg lige sætte billeder på skærmen af, som I kan se her. Og jeg synes, det er mega pænt, at jeg sådan se den her video, jeg har lagt op. Og det er sådan min mest populære video, jeg er mega taknemmelig for det. Og 500 abonnenter var mega meget for mig. Men så nu har jeg åbenbart lige ramt 600 på 2 uger. Det synes jeg er meget stort, og det går meget hurtigt. Sådan. Så ja. Jeg vil i hvert fald bare til at afslutte det her måske med de her billeder, som I bare lige kan se her. Og han er det var bare sådan meget, den der video, den havde bare lyst til at lægge op. Så jeg tænkte, jeg ville bare se sådan, måske en anden video. Haha.